handler du. Altså, du gør med det samme, hjælper Bibi. Og så lige så snart hun er okay, så stopper du op og mærker dig selv, at du også blev hammerforskrækket. Okay? Men det her med, at du tog lige en hel omgang for at hjælpe hende til at få noget ro. Og så bagefter, så var du bare, jeg var også mega forskrækket, og det var bare pisseflot. Ja, jeg synes nemlig, at man skal de ting, der hesten, for vi er ikke vant til, at vi rider på dem, og vi har hovedtøj og bøde og sadel og gjort, og det hele på dem, og der er rytter på og sådan noget. Så at man også skal tænke på, at nogle gange at hesten er fast med altså sådan tingene og sådan noget. Og jeg forstår godt, når man løber selv på benene, at man tænker på sig selv først. Men det er også fordi, man selv løber og sådan noget. Men det er noget andet her, sådan, så vi lægger vægt på dem og sådan noget. Og det er jo ikke vant til, at vi går på dem. Så ja, præcis. Lige præcis, Emilie. så kan man altid huske efter selv. Ja. Og det er du nemlig hammer god til.